Okay, vi har valgt at lave en lille video om graffiti, og det har vi fordi... At vi synes, at det, der gør Berlin til Berlin, det er ligesom streetarten, der er her. Og vi er så heldige at bo her på Western Comfort, så tæt på Berlinmuren. Der er også mere. Jeg stykker med her. Her har vi Berlinmuren. Berlinmuren, vi er gerne lige på den anden side der, hvor vi bor. Det er ret lækkert. Berlin er så stort og uforventet, at når man ser det på afstand, så ligner det én ting, men når man kommer tættere på, er det noget helt andet. Så den her del af Berlin er ret alternativ. Der er rigtig meget gadekunst overalt. Og det er bare alt muligt. Esther, det var sjovt. Berlin er en meget historisk by, og det deres kunst i gadebillederne er også meget præget af. For eksempel her. Der er en lang gennemgang af dengang muren var på. Og der findes også mange andre steder i Berlin, hvor man kan se, hvor de har brugt kunst til at udtrykke deres historie. Berlinmuren været en gang. Der har de sat bjælker op for at vise, hvor Berlinmuren har været. Og også her i jorden har de også lagt skinner, hvor man kan se, at der har været bygninger før. Så man kan se, hvor man går, så kan man se historien om Berlin. Det er en af de fedeste ting i Berlin. Yeah! Det er vigtigt, at de minder de unge om, hvordan den historie har været. We are going to Mauerpark!
Okay, så nu har vi fundet en gadekunstner. Værsgo. What's your name? My name is Forgive. Forgive, the number 4 in the word give. Oh, nice. Thank you. And are you like a street artist or? I'm a graffiti artist. I don't do street art, I don't do stencils, and I don't do rollers, I just do graffiti. Okay. Do you live here or did you come here to I live in paint London this? and I come here just to paint. Ah, how All over cool. Europe. So this is one place I've not been before. So. How long? What, today or? Yeah. Today I've been here about an hour and a half. And you have made all this? I've done all this so far, but I've still got a lot to do. Just got to get the outline on, I've got to get the highlights on. That's what I'm doing. Amazing. That's really nice. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, hvad har I opdaget omkring byen? Hvad gør Berlin til Berlin? Berlin er en meget historisk by, og derfor har de også valgt at ligesom udtrykke den her historie i byen, som i muren og på bygningerne og overalt, så man kan hele tiden se, at det her er sket i Berlin. Og de gemmer ikke historien væk, men de siger stadig, at det her skal ikke ske igen, det er derfor, de viser det frem. Det skal ikke ske igen. Det er lidt også en fed måde, at den giver liv til byen, og at man får en glæde op. De har også valgt ligesom, at beholde rigtig mange af de gamle historiske bygninger, så man også ligesom, kan få noget historie den vej. Og de har valgt at vedligeholde dem sammen med alle de nyere bygninger også. Det er også bare fedt, hvordan at al gadekunsten gør, at Berlin ligesom er et stort maleri. Så de beholder ligesom gadekunsten, de lader være at fjerne det. Og det gør ligesom, at man husker byen for al gadekunsten og alle farverne.